Velkommen til Folkemødet 2014. Velkommen til Bornholm. Det er en spærre af så utrolige dimensioner, at jeg tror, det er svært at forestille sig, hvor ondt det reelt gør, uden at have fået, at det skal jo samme vej ud i dag. Ultimativt gode råd. Vi ved, at mænd har lyst til sex, når kvinden er glad. Er vi for hurtige til at tørre stress af på arbejdspladsen? Nej, vel. Det er vigtigt, at virksomheden også har et socialt ansvar. Og det er alt fra at tage lærlinge og praktikpladser ind, det er et samfundsansvar. Hvis vi skal undgå den situation, så er det nødt til at have tillid til, at de medarbejdere har jo allerede med psykisk arbejdsmiljø, og vi gør det jo i den danske model. Altså industriens branchearbejdsmiljø, der har vi jo sat sådan noget som det her på dagsordenen. Men det får jeg at vide hver eneste gang, at det er rent politisk. Fordi at hvis man skal kunne gøre det inden for sådan en virksomhed som kosmetikbranchen. Er ikke det her endnu et klassisk eksempel på, at vi tager godt hånd om producenterne og sørger for, at de kan producere og markedsføre deres produkter, men det er jer, der er testdommet på det her. Er det det, vi ser? Og man skal altså ikke have en eksamen i kemi for at skulle beskytte sig. Sådan lidt op og ned, og der var I ret hurtigt kunne mærke, at I styrer til. Åndled sådan sammen. Det der I op og ned. Det synes jeg er et vigtigt argument at tage med, også når vi snakker økonomi. Ja, jeg smiler bredt, fordi at vi nominerede en offentlig virksomhed med 650 ansatte med 3 holdskib, der skal spare 10 millioner hvert år. Det er over med dybe, det er fuldstændig godt! Hvad er der klar? Hilda!